unge, der bare har brug for et ungdomshus, eller er de begyndelsen på et autonomt og voldeligt miljø? Det er ikke så mere end at se på. Det er jo også til folks egen vurdering. Jeg synes, det er ulækkert. Det er ulækkert. Og have sådan en der. Lige for tiden er vi i gang med at skulle sætte en anti-nazi-demo i gang den 9. november på bestanden af den. Og det har vi brugt et par måneder på at forberede. Og så skal vi ud og dele nogle løbesedler ud, og vi har fået fat i forskellige fagforeninger, der skulle betale nogle penge, så vi kunne få nogle bane og sådan noget. Der er nogen, der kalder jer autonome. Er I en slags autonome? Nej, det vil jeg ikke sige. Hvorfor ikke? Jamen altså, fordi at de autonome for mig, de, sådan som jeg ser dem i hvert fald, de går meget mere ind, end jeg gør i politisk arbejde. De er lette at få øje på, men straks sværere at blive kloge på. Er de bare utilfredse, utilpassede unge, eller er de Odense svar på de autonome i København, kendt for mere eller mindre voldelige aktioner? Vi har da helt sikkert kontakt til de autonome i København, men det er da ikke noget, der påvirker os, hvad de gør. Det er vores egne idéer, der kommer frem. Og så vi får da informationer, vi får nyheder, vi får at vide, hvad der nu sker derovre, men det er stadigvæk os, der finder ud af, hvad vi nu gør. Kent har lige droppet den fri ungdomsuddannelse. Den passede alligevel ikke til det, han drømmer om. Min idé, det var at kunne føre nogle ting frem lyrisk, altså. Jeg sigter efter et eller andet, hvor jeg kan få mine idéer frem på skrift. Fortælle folk om det på den måde. For 3-4 år siden var med til at besætte et hus i Odense. I dag udgør de tidligere besættere en slags grundstamme i gruppen, der kæmper for deres eget hus. Hvem bestemmer? Det er meget selvstændige beslutninger, og så alligevel meget fælles beslutninger, hvor man så kan sige, en får en idé, og så slutter andre op omkring, men det er ikke nogen fast person, der bestemmer. Altså. Det binder ikke resten af gruppen? Nej, absolut ikke. Hvis der er en, der får lyst til en ting, så gør der klart det. Kent er for eksempel med i antifascistisk aktion, der kæmper mod alt, der virker undertrykkende, fra racisme til underbetaling. Han var med sidste sommer, da de autonome støttede sammen med nynazister i Roskilde. For mig der var det et hektisk adrenalintrip, men det virkede jo. De blev smidt ud af byen, og de forsvandt. Jeg kan selvfølgelig kun tale for mig selv personligt, men for mig var det netop den idé med, at menneskefjendske idéer, de skal bekæmpes, fordi det kan jeg slet ikke gå ind for. To weekender med rudeknusninger hos Shell, Burger King og McDonald's er foreløbig det mest voldsomme gruppen i Odense har på samvittigheden. Vi gør det jo ikke, fordi at det bare er for sjov. Der er jo en grund til, at vi gør det. Og det går ud over McDonald's, fordi at de pisser på alle folk og udnytter de små og de svage. Det er min forretning. Det er mig, der ejer den. Jeg har jo rettighederne til McDonald's de næste 20 år. Eller det har man en rettighed til. Ikke? Og den har jeg købt. Og det er min forsikring. Hvordan kan du stå ved det? Hvordan synes du, det er fedt at have sådan en forretning, når du ved, at det går ud over så mange mennesker? Ja, nu, den forstod jeg ikke. Hvem er det? Den forstår du ikke? Ja, de små bønder, som arbejder røven ud af bukserne for, at deres kvæg kan gå og få deres mad, altså. Det er jo sygt. Den forstår jeg stadigvæk ikke. Nej, det gør du nok ikke. Den skal jeg lige have uddybet. Jeg ved Ernst Kier så heller ikke, hvis jeg så kan følge Tanja. Så ved jeg heller ikke, hvad jeg går ind til med det koncept, jeg så har købt, jo. Det kan jeg jo så høre, fordi eksempelvis det der med de små bønder, der bliver udnyttet. Det ved jeg jo ikke noget om. Og han siger, gør de det, ikke også? Det så ved jeg ikke, hvad jeg har købt. Så er det bare et koncept, som, jamen, det kan jeg tjene penge på. Ja, det slut. Hver eneste eftermiddag, når Tanja er færdig med sine timer i musik og filosofi på Pårup Daghøjskole, tager hun til Brands Klædefabrik for at mødes med gruppen. Den betyder alt. Det er sådan set det eneste, jeg føler, jeg har, som jeg kan stole på, og som jeg ved, de er der, lige meget hvornår jeg er. Jamen det betyder alt for mig. Så. Hvad siger din familie til den måde, du lever dit liv på? Jamen, de er jo vildt bekymrede, fordi de tror en masse ting, som ikke er.
Min mor for eksempel er et glimrende eksempel på det, ikke? Hun tog fat i mig den ene dag. Jeg troede, at jeg var virkelig ude på et eller andet vildspor, ikke? Men altså, det er jeg jo ikke. Mange af gruppens 25-30 unge er som Tanja i gang med en fri ungdomsuddannelse. En del er på kontanthjælp. Andre igen har fast arbejde. Der er plads til alle, både medløbere og de noget ældre, tidligere aktivister på venstrefløjen. Jeg har et par stykker. Hvad er forskellen på den måde, de er politisk aktive på i gruppen, og så den måde, du var politisk aktiv på i 70'erne? Der er en væsentlig forskel jo. Altså, jo, den største forskel, den ligger i udtrykket, som er klart langt mere voldelig og hærværksmæssigt. Knap så konstruktivt. Mere noget med, at nu er det altså nok, nu bryder vi det ned. Så kan vi altid se, hvad vi finder ud af at bygge op bagefter. For det her, det skal bare brydes ned. Der var der langt flere idealer dengang i 70'erne. Der var Sovjetunionen, og der var Kina, der var Cuba, der var masser af oprørsbevægelser i Sydamerika. Og man kunne faktisk, uden at være helt idiot, vitterligt tro på, at verdenskommunismen gik hen og vandt. Og vi fik en harmonisk og en ligelig verden. Det er jo gået helt i fløjten nu. Det er jo ikke mange, der tror på mere, vel? Og så kommer afmagten og desperationen, ikke? I siger, at det her, det er kun begyndelsen. Hvad mener I med det? Jamen, vi kan jo ikke udelukke, at det ikke vil fortsætte, fordi at hvis det er de ting, der skal til at åbne øjnene på folk, jamen, så må det jo være det. Det er jo, altså, så kan det jo godt være, at det er så grotesk, som det er, men hvis det er det eneste, der virker, og hvis det er det eneste, der kan få folk til at sige, der er et problem der, så må det jo være det, der skal til. Hvor langt skal man gå? Hvor langt synes du, man skal gå? Jeg tror ikke, der er nogen grænser. Det finder man ud af den dag, det sker, tror jeg. Hvis de unge her i indslaget skal være udendørs det kommende døgn, så risikerer de at blive